hell, that kid who got much props for killing corrupt cops with motherfucking buck shots. So don't step to this, cause I got a live crew. You might be kinda big, but they make coffee your size too. I was taught wise, I'm known to extort guys. This ain't Cali, it's Harlem, nigga, we do walk wise. Okay guys, i aften er der et event på Christiania, som hedder 420 Bash. Og det er sådan et event, der ligger rimelig meget op til, at man skal ryge rigtig meget hash og rigtig meget pot og alle mulige ting. Og det vil jeg rigtig gerne med til. Men det er ikke fordi, at jeg ryger, fordi det gør jeg ikke. Men grunden til, at jeg gerne vil med til det, det er fordi, der kommer en af mine helt store idoler, når det gælder beatmaking og bare generelt 90'er hiphop. Og det er nemlig Lord Finesse. Ham her fyren er den blå der, som der ligesom står lidt ud. Og det er good old Lord Finesse. Jeg vil nok sige, at han er en af de mest OG beatmaker, der findes i in the world. The motherfucking world. Ej, det ved jeg ikke, om han er, men han er i hvert fald, han betyder rigtig meget for mig. Måden, hvorpå jeg opdagede Lord Finesse, det var i, jeg tror det må have været i 2009-8 stykker, hvor jeg ligesom, jeg havde ligesom begyndt at få en stor interesse for, jeg havde altid haft en stor interesse for hiphop, men jeg var sådan begyndt at dykke rigtig meget ned i 90'er hiphop, og jeg kunne rigtig godt lide den der støvede, beskidte sampling ud, der ligesom var ved det. Og der er min hovedkilde til at høre, til at finde nyt musik af den her slags, det var YouTube, fordi det er jo det bedste sted, en af de helt fuldstændig vanvittige bedste steder at finde ny musik, og det var faktisk i den periode, hvor jeg lærte Lord Finesse at kende, fordi han blev ligesom recommended ude i siden, fordi jeg havde hørt så meget af Wu-Tang Clan og Big L og alt muligt. Og lige siden, og de tre numre, der kom, det var The Funky Technician, og det var Hip to the Game, og det var Check the Method. Det er mad shit, altså virkelig mad shit. Det er beatmaking in its finest, virkelig, hvis du spørger mig. Og meget af det, jeg har lavet, mange af de beats, jeg har lavet, har også været helt klart super inspireret af Lord Finesse, og det, jeg tror ikke, jeg er den eneste, fordi han er virkelig en major player in that game. Good old Lord Finesse. Han rapper også. Han er måske ikke den største rapper i verden, men det kompenserer han så helt klart for på hans beat-side. Han har i øvrigt også produceret den plade, som jeg spillede til at starte med, Lifestyles of the Poor and Dangerous med Big L. Big L, ham skal I til at tjekke ud, hvis I kender ham. Og den er nærmest hele pladen er produceret af Lord Finesse. Og det er virkelig en fed plade. Den er fra 95. Og den er nice, fordi at den er bare undergrund. Altså, den er lyden, man kan høre, den er ikke overproduceret. Den er faktisk nærmest lidt underproduceret, men det lyder bare dope, altså. Men der tager jeg hen nu her. Jeg skal mødes med Alex og Bøf One og jeg tror lige, jeg køber en bajer til dem, så vi kan drikke lige inden vi tager ind. Ja, det er sygt syg lækkert vejr udenfor, så det tror jeg gør. Classic. I was a fiend before I became a teen. I love the microphone to spread the cones. I ice the music orientated. So when hip hop originated, did it like pieces of puzzles complicated. I grabbed the mic and tried to say yes, y'all. They tried to take it. I said that I'm too small. I said cool, cause I don't get upset. I kick a hole in the speaker, pull the plug, then I jet back to the lab without a mic to grab. But then I add all the rhymes I had. When after another one, then I make another one. Why I think it's the opposite, the acid, the brother's done. But I'ma keep on rocking. Check this out. Call them straight up. Now, you definitely gotta get on the table, bro. You gotta get out of here. Thank you. No disrespect. You gotta bust a move. You gotta bust a motherfucking move. Chris Sonya. Yeah. Are y'all ready to rock with Lord Finesse? Yeah, motherfucker. My dude is barking right now, bro.
fires up and just burn. One, one, turn it up. One, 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 one. Stop, one. Check, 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 check. You gotta turn this up. How y'all feeling out there? Make some noise. One, one, one. Still loud, still low. One, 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 one. Low louder, low louder. Y'all hear me? Yeah! Y'all ready to have fun tonight? Yeah! Sound man, turn it up, turn it up. Yeah! I said, oh, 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 ain't that something? Intellect, no one to disrespect. I take a rhyme and make a sense when they hit the deck. They give it up and use their rhymes as a sacrifice. Promise by their best, they ain't even half as nice. They're trying to kick it by using that silver rack. They sound whack, nigga, please come off for that. Physical, musical, I might confuse a few. Low finesse, getting funky as usual. Running some fresh work, talking the network. I'm the expert, wearing sneakers, sweatshirt. Changing hoods, there's no doubt that I rap, but I walk with a problem with my hat turned back, but to many. I may look like a hugger, but I'm a rapper and a pretty damn good one. So y'all ready to get busy and what? Make some more fun, boys! Til Full 20 Bash. Vi fik ikke så ud så meget Bash, men
Men vi fik i hvert fald lyttet til Lord Finesse og Boogie Blind. Og dem, nogle af sådan nogle dudes, der ikke kunne lide Animal Rights. Fuck the Animal Rights, sagde de. Men det var sindssygt. Ja. Og man kan ikke se så meget herude, fordi det er fuldstændig bælmørkt. Så jeg tror bare, vi siger tak for i dag, og tak til Lord Finesse. What up guys, det er dagen efter Lord Finesse-koncerten. Jeg tror vi endte med at komme hjem ved en, tror vi tog afsted ved 20 minutter over 2 eller sådan noget. Så gik jeg fra Christiania hjem, og det var nok en af de vildeste koncerter, jeg nogensinde har oplevet. Normalt tager jeg faktisk ikke så meget til koncerter og den slags, men lige præcis Lord Finesse. Altså, han er virkelig en af de kunstnere, som jeg har dyrket sygt meget, og som har inspireret mig sygt meget i sådan med beatmaking osv. Og jeg synes lige at vise jer et billede, jeg fucking fik med manden ham selv. Det er sindssygt, altså. I kan prøve at se det her. Mig og Lord Finesse. Jeg tror, det må jeg indrømme. Det var fandme et stort øjeblik lige der. Og jeg tror aldrig nogensinde, jeg har følt mig mere hvid og mindre ghetto, som lige præcis det der øjeblik. Fordi når man står sammen med den mest ægte New York rapper slash beatmaker, altså ja, og så står man bare der og er. Jeg følte mig ret hvid lige i det øjeblik der, og rimelig lidt ghetto, men fuck, det var en stor oplevelse at se The Man himself. Han var super cool og helt nede på jorden, og altså det var en stille og rolig koncert. Det var sådan, det kostede 60 kroner at komme ind. Fuldstændig crazy, altså jeg ville have betalt meget mere for at komme ind og se ham. Han havde faktisk været i Danmark før. Han har vist været på Vanguard Festival. Der tog jeg ikke til, fordi at jeg var broke og så videre. Men så at få chancen for at fucking komme til en sådan nærmest en slags intim koncert med ham her på Operaen på Christiania for fucking 60 kroner, altså. Det var sindssygt, og det var totalt spontant, fordi at, jeg ved ikke, der var blevet lavet sygt dårligt PR på den der koncert, så Alex han ringede til mig dagen før og sagde, hey, hvad så, Lord Finesse spiller på Operaen, og ja, det var bare, det havde jeg bare ikke hørt mig om før, det synes jeg også lidt fucked. Men jeg er helt sikkert nu er hjemme, og jeg har kigget lidt billeder igennem fra i går og lidt video og så videre. Jeg fik også optaget en masse video, som I selvfølgelig har set nu her på det her tidspunkt i videoen. Og i dag skal jeg faktisk en tur til, eller jeg skal hjem til min homie Thijs, som jeg har holdt de her billedstedets aften med. Og det vi skal, det er, at vi skal prøve at starte med at lave vores nye podcast, som hedder Podcasten. Altså P-O-T. Mellemrum, C-A-R-S-T-E-N. Det er sådan lidt haha-ordspil på podcasten. Og så tænker jeg sikkert, I har sikkert fulgt lidt med og har set, at jeg har lavet en del podcast og sådan noget. Men så tænker jeg sikkert, det tænker jeg i hvert fald, alle laver fucking podcast i øjeblikket. Og ja, det gør de. Men ja, vi har virkelig bare sådan, vi har bare virkelig fået smag for det, efter vi har lavet de her programmer på Ølsnikkeren i forbindelse med Billedstedet. Og vi kunne godt tænke os at give det et skud med at prøve at lave nogle programmer simpelthen, og lægge dem op på YouTube. Planen er så, at vi filmer det, altså vi filmer os selv, og så optager vi det som et radioprogram, så det vil sige, at der er en videoside, det er på en måde en podcast med en videoside, kan man sige. Så det glæder jeg mig sygt meget til, og der er simpelthen så meget gear, jeg skal have med. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Og jeg har simpelthen fået Thijs til at hente mig, fordi det ville være rimelig nedtur at tage 5A og 66-linjen og alt muligt shit for at komme ud til Thijs. Så Thijs, han kørte kunne lide at hente mig. Det er sindssygt, og jeg vil selvfølgelig, jeg ved ikke, om jeg skal dele de videoer, som vi laver, men ellers kan jeg jo lige skrive, lægge et link nede i beskrivelsen eller whatever, så I lige kan se kanalen og så videre, hvis I er interesseret. Og ja, nu venter vi først bare på, at Thijs kommer, og så skal vi hjem til Thijs, og så skal vi have sat op, og vi skal have lavet introvideo til vores nye kanal, og vi skal have lavet podcasts. Og den første podcast kommer til at handle om den her bog. Lægeplanter og trolddomsurter. Så det bliver sygt, det bliver fucking sygt. Konceptet med podcasten, det er, at vi ligesom har, og igen, det er overhovedet ikke særlig nysgerrig på det her, men det er vores take på det. Pointen, med ideen, eller konceptet kan man sige med podcasten, det er, at vi har et emne for hver podcast, som vi bare går i dybden med, og som vi ligesom finder ud af en masse ting om, og ser også på den sjove vinkel af det emne, ikke? Og det er sikkert ikke særlig originalt eller noget som helst, men så er det heldigt, det er bare et hyggeprojekt, ikke? Fordi det er jo virkelig, det er jo kun fordi, vi synes, det er mega sjovt begge to. Er der tant i mæves, ikke når altid ruer tør? Vil vi tømme hele bækken og gå på med godt humør?
Så sidder vi i bilen på vej hjem til Thijs, og sorry, jeg laver altid YouTube-videoer, så. Vi sidder i bilen på vej hjem til Thijs, og vi skal lave første breaking, første pilotafsnit af podcasten. Vores helt egen, hvor der ikke er, hvor det var selv, der finder på det. Ja, hvor vi ikke bare piggybacker på en succes. Ja, lige præcis. Og det bliver rigtig, rigtig nice, og det bliver selvfølgelig med den her, som jeg har lavet en video før her også, men det bliver selvfølgelig med bogen Lægeplant og Trolddomsurter. Og der er guf i den bog, det er helt sikkert. Så. Ja, jeg har jo så en, lille hemmelighed til Kasper, hvad for en bog jeg præsenterer ham for. Ja. Så, jeg glæder mig til. Det kan være, det ender med at blive sådan en bogklubs bogklubspodcast. Ja. Nu må vi se. Men jeg tror lige prøve at lave nogle stemningsbilleder, fordi det er rigtig godt vejr her i København, og det kunne blive sådan en rigtig hip YouTube-video, lige at få nogle shots af det, så vi prøver lige at gøre det. Kumba, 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 cero. Bongo, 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 cero. Okay, her er setup'et, og nu skal vi faktisk gerne optage. Vi har et nice setup her med nogle røde mikrofoner, noget Focusrite, og selvfølgelig en lille flaske whisky og noget øl. Ja, så vi nu kører podcasten. Take one. Brr, bom, brr, brr, brr. Vi kan jo se det på samme niveau som at lave humanitært arbejde i vores i ja. Charity. Ja, det er good cause. Her er en trold, der sliber en nisse. Altså på en slibesten. Kan du se her? En trold, som efter at have gravet sig selv i hornet, snotter rimelig grundigt, simpelthen sliber nissens bagdel. Og der står, at troldens store fornøjelse er at gnide nissen mod en slibesten. Tak, trold. Simpelthen tak, fordi du forstyrrer mig. Kasper Junge er simpelthen blevet fuld og har nu væltet flasker. Men nu han er oppe og står også og går ud i køkkenet og henter en ny øl i køleskabet. Det skal lige siges, at Kasper han prøvede at drukne mit bord i øl. Hvis ikke det er kommet ned, så har han prøvet at drukne mit bord i øl en gang i dag. Og nu har han også prøvet at drukne mit gulv i øl. Jeg ved ikke, hvad det er med dig og mit træværk, Kasper, men du er... Jeg ved ikke, om du tænker, det er en nisse eller sådan noget. Jeg har noget mod det, og ja. Den anden torturaktivitet, som troldene udfører... Yes, så er jeg kommet hjem, og ja, okay. Det her, det er dagen efter, vi optog podcasten, det første afsnit af podcasten, og jeg er kommet hjem, og fået alt mit gear med hjem fra Thijs og så videre. Jeg er endt med at sove der, fordi at, jeg gad simpelthen ikke at slæbe alt det gear med hjem i bussen der midt om natten, så det kunne jeg heller ikke, så det var, jeg blev der og sov. Nu er jeg så kommet hjem, og jeg synes, det gik rigtig fint, altså vi fik lavet det første afsnit med de to bøger, som vi snakkede om, sådan rimelig kogerende subject, men super, super sjovt at sidde bare der og snakke om fucking random ting fra nogle bøger, man har fundet. Altså, det der format med bare at dykke ned i et eller andet emne, og så bare dyrke det i en times tid, det er helt pjattet med, og det tror jeg bliver så grineren at prøve at lave mere af. Jamen, det gik super fint. Altså, vi gjorde det på den her måde, at vi optog det på lyd selvfølgelig, altså det er en podcast, men så optog vi det også på film. Altså, så er der ligesom også en videoside til de YouTube-podcast, der kommer op. Og det er jeg ikke helt sikker på, at vi bliver ved med at gøre. I og med, at det her det er jo at sådan et hobbyprojekt ved siden af mit studie, min familie og mine venner og alt det der, som jeg også laver, så må det ikke tage for meget tid. Altså, det skal være sådan relativt simpelt og enkelt at producere det her. Så derfor kunne jeg godt forestille mig, at vi dropper videosiden til de her podcasts, fordi at det tager... Og grunden til det er fordi, at det tager 100 og at producere video. Det ved jeg allerede på mit YouTube-game her. Men det tager virkelig lang tid. Især når det er sådan nogle lange 1-2 timers videoer, man skal eksportere på videoprogrammet osv. Og uploade til YouTube og sådan noget. Det tager en krig. Og det vil sige, at min computer bliver fuldstændig ubrugelig, mens den renderer. Fordi den bruger så meget computerkraft på ligesom at eksportere den her film. Så jeg kan ikke lave noget andet på den. Jeg kan ikke være produktiv med studiearbejde imens osv. Så
Så det er, jeg tvivler på, at der kommer til at blive en videoside til den her podcast. Men det er jo også en podcast, og de fleste podcasts er bare lyd, så det kommer også til at være helt i orden, tror jeg. Men helt sikkert et rigtig fedt projekt for mig, og Thijs er gået i gang med virkelig, virkelig en sjov, det er sådan på en måde et sjovt outlet fra alle sine mærkelige ting, man går og læser rundt omkring og hører om osv. Så den kan man ligesom lukke ud der på den kanal der, så... Det glæder mig sygt meget til at få produceret med, eller lavet en del flere podcasts på podcasten. Og husk selvfølgelig at gå ind og abonnere på kanalen. Den hedder Podcasten. Og det har altså det er også noget, jeg har tænkt mig over, det der med, at der indgår pod i selve navnet til den podcast der. Det, fordi jeg ryger ikke, og jeg er faktisk sådan, jeg er ikke interesseret i sådan sådan ligesom at brande at ryge. Pot eller chal eller noget som helst. Så, men jeg tror bare, vi bliver nødt til at lægge væk på, at det er altså bare det er bare et sjovt ordspil, og det har intet som helst med pot eller hashrygning at gøre. Så det må vi ligesom bare state nu her. Men super grineren, og tusind tak, fordi at I så med på den her vlog-ting, tror jeg det var. Altså, det var jo sådan, det var lidt en blanding af en Lord Finesse-koncert, som jeg var til, og så en den her nye podcast, som mig og Thijs har begyndt at lave som sådan et hobby-sideprojekt. Men tusind tak, fordi I så med. Hvis I nåede helt hertil, det er overhovedet ikke sikkert, at I gjorde det. men så husk selvfølgelig at subscribe til min kanal, og tryk på klokken, hvis I vil have notifikationer og alt det der shit, som man skal sige. I skal selvfølgelig kun gøre det, hvis I har lyst, og hvis I vil følge med i, hvad jeg går og laver her på kanalen. Så helt sikkert, skud til hele verden, og til dig, og til din mor, din far, og din søster og din bror. Vi ses på et andet tidspunkt. Yo, everywhere that I go, brothers know my fucking name. I'm flooring niggas and the only way a buck can change. I gave a lot of black eyes in my extorting days. Fucking with me, a lot of niggas with sports shades. I grabbed the microphone and scarred jerks, niggas running up.